Så er vi da bare kommet til Sorke, og her starter vi lige med en kig ud over den her kæmpe store by, vi bor i. Her i dalen. Vi går lige indenfor og kigger en gang her. Her sidder Joachim og ser fjernsyn. Og der har vi Niklas. Og hvis vi er heldige, så kan vi nå at fange Lone. Hun er ved at tage tøj på. Nej, hun er ude på toilettet, det her. Her har vi vores fine køkken. Der står hun og gemmer sig. Har du ingen tøj på? Nej. Det skal du da ikke være ked af. Du ser sgu da godt ud uden tøj på. Og så kigger vi lige ind i drengenes værelse. Ja, det ligner jo næsten en rigtig drengeværelse. Herligt. Og Lone, hun har lavet madpakkerne. De står klar her. Rygsækken er ved at blive pakket. Er du frisk til at tage til Bad Harzburg og cykle? Nej. Nå. Lone er ikke frisk. Så går vi lige ind og spørger drengene. Naldo ligger i øvrigt herinde under dynen og sover. Og her har vi både Niklas og Joachim. Ja, så er vi kommet til Harzen. Og her er stejlt. Så nogle gange så må man af og trække lidt med cyklen. Er det hårdt, Niklas? Ja. Er det sjovt? Ja. Godt. Og her har vi Lone. Hej Lone. Hej. Vi skal lige se, hvor stejlt her egentlig er. Vi er jo lige på vej over til det her vandfald, som er herovre bagved. Vi kan måske høre det. Ja, så kommer vi op. Så skal vi lige hen og se vandfaldet. Det starter jo faktisk her med det lille vandløb her. Så forsvinder vandet ind der. Lige der i det hul. Så løber det her nedenunder. Og så kommer det ud her. Lige der. Der er tryk på. Vi skal da dernede, ikke? Jo. Ja, så kommer vi ned på foden af det her enorme vandfald. Og vi står lige alle sammen nu her og kigger på det. Og det ser jo vældig flot ud. Joachim han kæmper sig frem mellem de enorme vandmasser. Ja, så blev det lige tid til at holde pause her i Harzen, fordi vi er simpelthen blevet så træt, så vi skulle lige have lidt at spise. Så jeg har lige sådan en klap sammen mad her. Så alle de andre de sidder herinde på bænken. Man kan lige se det her vandfald, der er herovre bagved. Det er godt nok ikke så stort, men der er meget af det. Ja, så cykler vi lige rundt her i Harzen. Her er simpelthen så hyggeligt. Der er masser af klipper, hvis man kigger deroppe af. For eksempel. Lige der. Alle de andre, de kommer herom bagved. Moin. Moin. Det er vældig hyggeligt. Det er også meget vådt. Ja, så kigger vi lige på minivandfald her. Midt i alle stenene. Det lyder jo vældig hyggeligt. Ja, så har vi jo Joachim på vej op ad bjerget her. Kom Joachim. Hvad siger du? Var det bjergbestigning? Ja. Her kommer Niklas og Lone. Drønende. Susende op ad bjerget. Og her har vi Lone. Det er hårdt.
Så var det lige hernede fra stien vi kom. Og vi kan se her, hvor vi nu kommer op til de her klipper her, at det er altså en alvorlig affære, som vi kan se på skiltet her. Så skal vi lige se efter, at vi ikke får en mand i hovedet. Helt deroppe fra, så kunne man risikere at styrte ned. Og det vil jo nok ikke være så heldigt. Ja, så er vi lige lidt på afvej. Vi fandt lige sådan et stort hul midt i hartsen her. Det er godt nok rimelig dybt. Man kan ikke engang se bunden. Vi må hellere gå over til Lone igen. Hun står herovre og venter. Kom. Så er det tid til noget single track. Ja, så er vi faktisk tilbage igen efter at have cyklet 28 km. Drengenes første mountainbike-tur. Hvad synes I? Hvad synes I? Var det sjovt? Ja. Okay. Og dig, Niklas? Synes du, det var sjovt? Skal vi prøve i morgen igen? Okay. Og vi kan jo se, at der er faktisk andre helt derhenne på den anden ende af parkeringspladsen der. Kan man se, der er en hel flok. De har også lige kommet tilbage fra en længere tur, sikkert. Nå, vi skal pakke hjem og have pizza. Det bliver godt. Ses i morgen. Hej.